What of the dollar you murder for? Is that the one fighting for your soul? Or your brother? Velkommen til Breaking News. I dag vil jeg analysere Arlas årsrapport, og med mig til det har jeg Arlas topchef, Ahmed Al-Rasir. Okay, Ahmed, du er chef for Arla, ikke sandt? Ja, det er det, de siger. Ja. Okay. Hvordan har Arla det i de kommende år? Jamen i de kommende år, der vil vi være i vækst, og det kan skyldes vores samarbejdspartnere i Tyskland og Sverige. Vi fusionerede med Milch Union Heuschel i Tyskland, som er et stort firma, og vi har et overskud på 75 millioner i dette år. Og det har vi så opnået ved køb af mindre mejerier og ved fusionen. Hvad er så jeres forhold til CSR? Jamen i forhold til CSR, der vil vi gerne reducere noget CO2-udslip med 25%. Vi vil også reducere vores spild, så vi vil gå mere ind vi vil gerne gå mere ind for at genbruge, så vi vil benytte de ting, som vi smider ud, dem vil vi så genbruge. Og vi vil gøre det enkelt for vores forbrugere at kende næringen i deres varer. Tak for det, Ahmed Al-Rasir. Click. Ain't nobody fresher than my motherfucking click. Du stiller på spørgsmål. Ja, det skulle vi nok lige kunne nå. Hvordan går det med jeres regnskaber? Vores regnskaber, nu skal du høre. Vores omsætning blandt andet, den er fra 2012 til 2013 steget med hele 6.000 millioner kroner. Hvilket vil sige, at vi tjener mange flere penge, end vi har gjort før i tiden. Vores balance, en af de ting, vi bruger flest penge på for tiden, det er vores personaleomkostninger. Vi har i år ansat så mange flere, at vi har været nødt til at bruge 200 millioner flere kroner på ansatte. Og vi ender så ud med, at vores balance steg med 6.359 millioner kroner. Og ja, så til sidst har vi lige vores egenkapital. Den er steget med 1.400 millioner kroner. Så alt i alt går det rigtig godt for Arla, og det ser sindssygt godt ud til frem i tiden. Så vi håber på flere stigninger i tal de kommende år. Og så, ja. Held og lykke for fremtiden så. Jo tak. God dag. Tak lige meget. Tilbage til studiet igen. Ja, vi siger tak til Ludvig, og velkommen tilbage til studiet, hvor du skal gå meget nemmest til skille. Kan du ikke stå for det der? Det er seriøsitet, tak. Okay. Ja. Okay, vi skulle så have besøg af vores økonomiske analytiker i dag, men han kunne desværre ikke komme, fordi han er til en tur i Bornholm for at dykke. Men så har vi... Vi har nu været så prof at fange A-asen på vej hjem fra Bornholm i Randers på en P-plads. Og nu vil han besvare nogle vigtige spørgsmål omkring Arla og resten af Danmark. Tak skal du have, Martin. Finanskrisen spiller i hvert fald en stor rolle for Arla. Arla er jo en international virksomhed med salg i mange lande, så en så omfattende krise påvirker naturligvis virksomheden. Man kunne tro, at mælk er en basisvare, som man ikke sådan lige holder op med at købe i krisetiderne. Men faktisk så fik krisen mælkeprisen til at falde i stort set hele verden, og det påvirker naturligvis Arla. Den globale økonomiske krise havde forværret i forvejen presset verdensmarkedet for mejeriprodukterne. Det satte Arlas ejere og landmændene under et voldsomt pres. Derfor var Arla tvunget til at gennemføre yderligere omkostningsbesparelser på 1 milliard kroner, hvilket blandt andet indebærer opsigelser af mere end 250 Arla-medarbejdere. Den globale recession havde en stor negativ effekt på forbrugernes efterspørgsel og på priserne. Flere forbrugere begyndte at vælge lavprisprodukterne fra, og på visse markeder helt at vælge mælk fra. Og det var alt herfra. Og tilbage til dig igen, Martin. Nu har vi fanget Milch Food fra Tyskland på Skype direkte fra Frankrig omkring en snak, hvordan det går med Arla og hvordan de selv ser samarbejdet. Ja, guten Tag, Breaking News. Möchte ich zunächst hervorheben, alles Artgeschäfte zu machen und insbesondere die Art, wie sie aufgehalten werden, sind sie ein Anteilsselskab und wird somit durch die Milchsäugerstaat. In der Tat sind wir auch sehr global, verkaufen wir in ganz Europa und auch in den
Vereinigten Staaten und in Teilen Asiens. So sind wir stolz darauf, Teil aller Familie. Up straight for 9 days, I need a spa day. Yup. She try and give me that Wu-Tang. I might let my crew bang. My crew deeper than Wu-Tang. I'm rolling with fuck I'm saying. Girl, you know my crew name, you know 2 Chainz. I'm pulling up in that Bruce Wayne, but I'm the fucking villain. Man, they kneeling when I'm walking in the building. Freaky women I be feeling. From the bank accounts I'm feeling. What a feeling.